Skal lige logge ud af Facebook. Sådan. Jeg er Jørgen. Jeg er Mads. Hej Mads. Du kan bare kalde mig Nuki. Det kalder min ven af mig, fordi jeg har engang arbejdet i en slikbutik. Men det bestemmer du selv. Du kan bare kalde mig Jørgen. Ja. Nå Mads. Nej. Hvor er du sød. Tak skal du have. Men alvor, må jeg se de papirer der? Ja. Ja. Mads, det er dig. Der var jeg heldig. Og du har været nede og snakke med Carsten? Ja, jeg har lige været forbi. Det er godt. Carsten Løg, som vi kaldte ham. C-prøve. Nana, ved du hvad? Du har lige drukket. Undskyld, har jeg